Har du set det der, det er sgu da flippet noget, det her, var? Hvad er det for noget, tror du? Er det noget? Hvad laver I her i min hus? Nå, er det dit? Det vidste vi ikke. Ja, er det ikke flot? Jo, vi stod lige og kiggede på, Nej, hvad laver du da? Jeg stod lige og kiggede på det. Bor du her? Ja, det gør jeg. Jeg bor herinde i den her ydmyge bolig her. Som I nok kan se er god og dejlig. Ja. Der er dejlig fjernvarme. Fra disse pinde. Ja. Hvor sover du henne? Jeg sover, det kan jeg lige vise dig. Ja. Jeg kan lige vise dig, hvor jeg sover. Jeg sover her, på den her. Og så er der nogle gange på løn. Men det gør ikke noget, fordi nej, jeg kan godt leve sådan. Men du må gerne komme med. Bare ja. komme med. Ja. Du skal bare huske at tage fødder derinde. Ja, selvfølgelig. Det var godt. Fordi det her, det er sådan en buddhisthus. Nudisthus? Nej, buddhist. Buddhist, okay. Så der går en højn rundt, hvis det var en buddhist, hva'? Eller nudist, ja. Ja, det er det, ja. Som du nok kan se, så har vi terrassen. Der. Der har vi terrassen. Ja. Og der har vi bruseren. Ja, der er du dyrker svampe. Nej, jeg dyrker ikke svampe. Det kan du se på træet. Jeg dyrker ikke svampe. Nej. Jeg gider snart ikke at høre mere for det. Nej. Jeg gider ikke at have det. Nej, det er i orden. Kan I forstå det så? Ja. Godt. Hun dyrker ikke svampe. Vi går videre. Hun dyrker ikke svampe. Okay. Så er det igennem her. I nok blevet en tur i skoven. Ja. Men her har de et lille køkken inde. Ja. Og her sover de. Ja. Der har lige været nogen der har lagt der. Det trænger vi snart til at blive gjort rent derinde for at se. Der støver, hva'? Ja. Men altså, jeg har faktisk fået den her flotte bolig ved, at men det er med lang, var. Er det nærmest for 400 hvad meget har du kilometer for den? Jamen, det var jo sådan ingenting, faktisk. Ingen indskud eller noget som helst? Nej, for det snakker vi jo ikke om, vel? Nej. Så kan man lave nogle ting i den her. Så kan man gå herned. Ja. Hvis I nu lige følger hver af mig, ja, så kan vi lige se. Vi er med. Det er godt. Hernede. Ja. Her er min bedste farbo. Nå, for søren da. Den der. Dernede. Lige dernede. Der er min bedste farbo, dernede. Kan du se det dernede? Dernede. Det er dernede, han har boet. Okay. Han har boet dernede? Ja, det har han simpelthen. Det har han da. Jamen, der har han da ikke lagt godt ned, har han? Jo. Altså, jeg vil så nok sige det sådan. Jeg vil nok hellere sove dernede, end jeg vil sove på den træ der. Den der? Ja. Så du vil nok se, at den er ikke så komfortabel, vel? Nej, det kan jeg ikke. Se, hvor lang den er ude, men for det helt højdeskræk af. Ja, højdeskræk. Ja. Det her, det er mit bonsai-træ. Nå, men den ligger så ned, så den er lidt skrab. Er det den eneste, du har? Nej, jeg har mange. Ja? Mange. Prøv at se, der er helt skov af dem. Er det bonsai-træer? Det er bonsai-træer. Nå? De koster 24 millioner stykket. 24 millioner? Ja, men den der... Ja. Den der vidunder har jeg for eksempel givet 50 millioner for. Hold Vil du vide det? Hvorfor? Ja, hvorfor? Fordi der kommer manden sagde mig til mig. Sandra, du skal have den her. Ja. Og den fik jeg så. For ingenting. Det var meget billigt. Så byttede jeg den med den her. Som jeg fik igen, så han kunne ikke bruge den til noget. Ja. Men her hygger jeg mig ude i min skov, fordi... Det er sgu dejligt, hva'? Ja. Det er sgu dejligt at bo herude i skov. Ja. Hvad med så bade og toiletforhold og... Jamen, så kan vi jo gå heroppe en gang igen. Ja. Hvis man ikke er sådan lidt let på tå, ja, så kan man altså ikke bo herude. Nej, men det kan jeg se, det er du i hvert fald. Man skal bare gå. Man skal bare gå, ja. Jeg prøver. Og gå. Ja, jeg kommer. Bare gå. Og så går vi den vej her. Ja. Der er da langt, hvis man skal tisse, hva'? Ja, det er da, hvis man ikke er så hurtigt som mig. Nå ja, jeg er heller ikke så. Jeg er jo ikke vant til. Ved du, hvad det kalder ude i byen? Nej. Billy Gonzales. Nej! Jo! Det røde lyn. Nej, ikke noget. Hvad sagde du? Ingenting. Hvad sagde du? Jeg sagde, at det måske begyndte at lyne. Nej, ikke i vores dage. Nej, okay. Det kan godt være, det er bare mig, der tager helt fejl der. Det er dit toilet. Nej, det er ikke dit toilet. Det var en pind, du er glad for. Jeg er faktisk, jeg kan sige, meget glad ved den. Ja. Den er faktisk den bedste ven. Ja. Min ene. Men nu spurgte jeg jo sådan lidt til det der med bade- og toiletforhold. Ja, men
Herude, når man bor herude, så bliver man jo lidt glemt, som man kan aldrig hovedet, ikke også? Nå, så det gør du bare, når du skal. Så kan du se her. Se hendes bukser. Det hænger der nede. Du har ikke en maskinpistol eller sådan. Det er ikke sådan, du kan finde på at skyde os i pushjælene. Det her, det er bare sådan en maskinpistol. Ja? Økologisk. Alt er økologisk herude. Ja. Jeg tror, det er sådan. Du dyrker så... Jeg er ikke samme! Nej! Du må ikke sige mere. Det hele tiden. Ja. Jeg gider ikke at have det. Jeg tror, vi skal sige tak for besøget, da. Kommer du over det? Nej. Nej. Jeg tror, jeg går ind og begraver mig selv. Ja, okay så. Farvel. Farvel. Hun er sur.